50 tops, jubi, og jeg er rigtig glad. Yay. Okay, og jeg har en præmie til jer, da jeg gerne vil ind på min server. Som er den her, hvor der kommer en video ud senere i dag. I skal skrive hernede under, jeg deltager. Og så er I med i konkurrencen om at komme ind på serveren. Og hvis I synes, det er en lortepræmie, så lad være med at deltage. Okay, det var alt, og tusind tak. Vi ses. Hej.